12 imamer, det er godt. Hvem er al-Banin? Det er rigtigt, hun er mor til Al-Abbas også. Hvem er Fatima til Zahra? Hvad siger du? Lige præcis, mor til Imam Hussein. Ja. I dag skal vi tale om Ali al-Akbar alaihi salam. Er det nogen, der ved, hvem er Ali al-Akbar? Ja, Ali al-Akbar. Ja, hvem er han? Okay. Ali al-Akbar, han er søn til Imam al-Hussein. Han er den ældste søn. I dag skal vi tale om ham, men før vi taler om ham, skal vi tale om lødighed. Det vil sige, hvem er det, vi skal høre efter egentlig? For i dag, Ali al-Akbar er et stort eksempel inden for den her emne. For det første, vi starter helt op fra toppen. For det første, vi skal have lødighed til Allah som den første. Det vil sige, når Allah siger noget, så alt andet er lige meget. Som nummer 2, det er vores profet. Som nummer 3, det er vores imamer. 4, så er det vores forældre. Bagefter så er det vores familie, der er ældre end os, og der vejleder os rigtigt. Det vil sige, der fortæller os de ting, som er rigtige. Vores venner er også medtaget. De gode venner selvfølgelig, ikke de dårlige venner. De gode venner, for eksempel, der fortæller, at vi skal til moské i dag, fordi vi skal høre efter nogle gode ting. De gode venner, ikke også? Ikke de dårlige. De dårlige, dem skal vi ikke høre efter. Nu taler vi om Ali al-Akbar alaihi salam. Efter alle imams venner var døde, altså vennerne og ikke familie, efter det var døde alle sammen, så den første, der ville gerne stille op til krigen, det var Ali al-Akbar. Han kom hen til sin far, fordi han har fået nok. Han sagde til ham, giv mig lov til at kunne ud og kæmpe. Og det er hans søn, så Imam Hussein blev rigtig ked af det. Han sagde til ham, så lad mig lige sige rigtig farvel til dig. Og så krammede det hinanden indtil de nærmest besvimede. Og da det kom til selv igen, så sagde han, du må gerne gå og kæmpe. Så han spørger om lov til at kæmpe først. Så han red imod de andre, og så han begyndte at sige, hvem han er. Han siger, jeg er Ali ibn al-Hussein ibn Ali, og så min far Hussein, og min farfar er Ali. Sallu ala Muhammad wa ala Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Og så tog han ned imod slagsmarken, og så begyndte krigen mod ham. Alle de andre kuffar imod ham. Og så han begyndte bare at dræbe dem den ene efter en, der siges, indtil han dræbte 120 i første omgang. Hans mor, hun står ved teltet og kiggede på Imam Hussein alaihi salam. Hun kiggede på ham. Hun kunne godt sige, at hans ansigt var fyldt af stolthed og glæde på en måde, fordi han var stolt af sin søn, hvor stærk han er og hvordan han kæmper. Det siges, at det var ham, der ligner mest profeten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, med både udseende og opførsel. Det vil sige, han havde lige så god akhlaq, lige så god opførsel som profeten sallallahu alaihi wa sallam. Så bagefter hans mor, hun kigger lige pludselig, så kunne han sige vores imams, og så Imam Husseins ansigt, den skiftede lige pludselig, han blev nærmest frustreret. Så hun spurgte ham, hvad er der sket noget med min søn, hvorfor blev det sådan der lige pludselig? Så sagde han til hende, der var en kriger, der kommer frem til ham, som er kendt for hans styrke. Så gå og bed til ham, fordi når en mor beder til en, så er det accepteret fra Allah subhanahu wa ta'ala. Så er det derfor, man siger, at man skal altid være god med sin mor, fordi hvis hun laver en dårlig dua om en, så er man på den, som man siger. Og hvis hun laver god dua om en, så føler man også succes, og man bliver bare lykkelig i sit liv. Så hun gik hen i teltet, hun begyndte at bede til ham, og siger, altså Allah, vil du ikke skynde hans liv denne gang, jeg vil gerne se ham igen. Og så da hun kom tilbage, så vandt Ali al-Akbar over ham, der stærke kriger. Han dræbte ham, og han kom hen tilbage til sin far. Han sagde til ham, jeg har dræbt ham, far, men jeg er meget tørstig, og jeg blev svag, fordi før i tiden, der tog de sådan deres krigsdragt, det var lavet af metal og så videre, så det var også tungt. Så han, det krigsdragt, jeg har på, den også tung, og jeg er meget tørstig, at jeg bliver svag. Så jeg vil gerne have lidt vand, så jeg kan blive stærkere.
Vores imam begyndte at græde, det er jo ikke vand. Ikke? Så han siger til ham, du kan lægge din tunge på min tunge, og så kan du se, at hvor tørstig jeg er selv. Så siger Ali Akbar, at da jeg gjorde det, så kunne jeg mærke min fars tunge, at det var ligesom et træ, altså så tør var den, altså fordi de ikke havde vand. Så ser Imam Hussein til hans søn, han sagde til ham, bare gå ud og kæmpe igen. Der går ikke langt, før profeten Muhammed giver dig vand fra den hellige vand fra himlen af. Og nu slutter vi snart, så jeg skal lige fokusere på de her, ikke også? Herovre, lige præcis. Så gik han igen mod slagsmarken, han begyndte at slås med dem, og han dræbte omkring 200 igen, han som Ali mand, indtil der var en lanatullah, hvor han ramte ham med en spyd på hans bryst, så han faldt på hesten, det vil sige, han krammede hesten på en måde, og så hesten tog han imod det uvidendes her, altså det kunne faktisk her, så det begyndte at slå ham fra alle vegne med svære og alt, indtil de skærer ham næsten overalt i hans krop, han fik sår overalt. Så vores imam han fejrer noget til ham, for at hjælpe ham. Så tog han ham til side, så sagde han til ham, det er profeten, det er min morfar, der kom med vandet til mig, som de tår, som jeg bliver aldrig tørstig efter. Og så døde han, alaihi salam, og han var den første, som døde af familien i Karbala. Han var den første offer. Tiderne er begrænset i dag, fordi de har lagt program, så vi slutter her allerede. Men budskabet også, som I skal sige, det er lydighed. Imam Hussein var den første, der kom og ville gerne ofre sig for sin imam, altså for sin far, og igen for Allah subhanahu wa ta'ala. Og det var alt sammen, det var ikke bange for at dø, de gerne ville dø. Fordi det er Allahs ord, de kæmper for. Står I hvad jeg mener? Så det, og det skal I huske til i morgen, fordi jeg kommer til at spørge om nogle ting igen. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tayyibin al-tahirin.